Hvad så, Sasha? Hvad skal vi se? Hvad har du der? En tand Hvor kommer den fra? fra min mund. Hvordan kunne det være, at den gik løs? Fordi Nana hun bankede et køleskab større op i mig. Okay. Hvor er den henne nu? Den er i min hånd. Må jeg se den? Skal vi lige gå tæt på? Det er godt nok også taget lang tid at komme af med den, hva'? Ja, det har den. Kan du så godt spise nu? Det ved jeg ikke lige. Det må vi have fundet ud af. Kan du smutte hen og få rugbrød? Okay.